Godt, så jeg tænkte, jeg vil lige forklare, hvorfor serien hedder Udfordringen, og ikke et eller andet med vejen til newcomers eller whatever. Og grunden til det er, at serien kommer ikke til at handle om, at jeg skal stille op, og at det er en konkurrence, men det handler om udfordringen, jeg har taget på mine skuldre, og udfordringen om at gennemgå den her udvikling, som skræmmer mig helt vildt, men som også giver mig en masse motivation, fordi det skræmmer mig så meget. Og seriens hensigt er ikke så meget at motivere folk til at stille op, men mere til at udfordre jer selv. Så når serien her er slut, mega fedt, hvis du bliver inspireret til at stille op. Men hvis jeg kan inspirere nogen til at udfordre dem selv på punkter, hvor de slet ikke føler sig tryg, og det virkelig går ud for deres comfort zone, så har jeg nået mere end hvad jeg kunne drømme om. Derudover så er det selvfølgelig også en serie, hvor man får et indblik i, hvordan det er at være på diæt, og hvordan man reagerer, eller hvordan jeg reagerer første gang, jeg skal ned i fedtprocent. Eller første gang, jeg skal så langt ned i fedtprocent. For en ting er at komme i form, og en anden ting er at komme i det, vi vil kalde sceneform. Jeg kan sagtens komme i form og få sixpack, men jeg har sgu ikke prøvet at komme i den helt skarpe sceneform. Så det bliver en kæmpe udfordring for mig, og jeg glæder mig virkelig til at dele det med jer. Og jeg håber, I vil følge med. Så lad os komme i gang med første afsnit. Første afsnit af serien her. Støvet væk. Sådan. Jeg er lige kommet hjem fra skolen. Eller det vil sige, vi er fri om fredagen, men vi har mødtes nede i min gruppe, hvor vi har arbejdet lidt på projekt. Og nu skal jeg have noget at spise. Og jeg har fået 500 gram skyr til morgenmad over et æble. Og nu skal jeg have det mest spændende måltid, som I nogensinde har set. 160 gram kylling og 4 stykker rugbrød og så en lille smule ketchup til. Ikke det mest spændende, men jeg har en lille smule travlt, fordi jeg skal op og træne om en time, så jeg skal lige nå at spise det der. Normalt er jeg ikke fan af at spise en time inden, men hellere halvanden time inden træning. Ja. I aften kommer nogle venner fra Aarhus af, som vi skal spise og hygge med i aften, så kalorieindtaget er mindre i løbet af dagen her, så jeg kan hygge mig lidt i aften. Så spis det her, og så er det overkropstræning. Godt, klar til at træne overkrop nu. I førte en I Can I Will t-shirt fra Workout Shop, Gymshark bukser og Flynet Racers. De første Flynet Racers, jeg har købt. Så nu skal jeg bare lige have mit pre-workout med derovre. Og skal vi sgu overtræne nu. Yeah.
Færdig med træning, lige været i bad. Nu skal jeg over til Jakob, inden at drengene kommer. Så skal vi lige ud og handle til aftensmad. Og så er det ellers bare drengerøvsyge i aften. Så nu en lille cykeltur over til Jakob. Så vi aftaler, at jeg skal skynde mig i bad og komme hjem til Jakob, så vi kan få handlet ind. Fordi at Jakob og jeg skal lave mad til i aften. Og Gud hjælp mig, om han ikke engang har været i bad, når jeg er træet ind ad døren. Klokken er lige nu 17. Drengene kom, de kører fra Aarhus nu, det vil sige en time og kvarter. Og vi skal nå at handle ind og lave mad. Nu kan jeg ikke mere. Få Jakob ud. Nu kan jeg ikke mere. Så vi skal have flankstik, og vi skal have søde kartoffel pommes frites. Og så tror jeg, jeg aner ikke, hvordan man laver en broccoli salat, men my best friend Google knows it. Til man ikke kan lave en eller anden low calorie en. Jeg ved ikke engang, hvad macrosen er på sådan en broccoli-salat. Jeg tror 2. Ja, det er ikke nok. Der er fandme også meget broccoli der. Æbler har jeg. Har du rødløg? Ja. Har du... Godt, så lynhurtigt hvad vi fik kødt. Vi fik købt flanksteak, hvidløgsbrød, kartofler, chokolade og chips, kalkun, bacon, søde kartofler og broccoli, og så lidt tranebær. Så, nu skal vi i gang med at lave flanksteak med søde kartofler og broccoli salat. Det er klip, lækkert. Klip lige til det. Drengene har fået vin inden vores. Kæft, mand. Drengene har fået vin, sidder han der med rød i kæften. Åh, time to grow up. Så måden, jeg har tracket det her måltid på, det er ved at sige, at der var 2 kilo kartofler. Og hvis vi delte det i 5, så ville det være cirka 400 gram til hver. Og jeg fik i hvert fald ikke mere end 400 gram, så jeg bare sagde 400 gram. Søde kartofler, så har jeg fået, jeg tror ikke jeg har fået 400 gram flanksteak, men jeg har bare sat den til for at være på den sikre side. Og så, har jeg taget sådan, at jeg fik 50 gram kalkun bacon.
Og på det, så ligger det mig totalt set i dag på 2.000 kalorier. Så har jeg stadig 700 kalorier. Jeg ligger på 2.700 lige indtil jeg får snakket ordentligt med Daniel. 2.700 kalorier om dagen. Så selvom det var et kæmpe måltid, og der er stadig nogle ting, som jeg ikke har estimeret ordentligt, så jeg siger til mig selv, at jeg har 500 kalorier tilbage at gøre med. På den måde, så ligger jeg lige omkring 2.600 kalorier for i dag. Så ja. Nu skal vi ind og spille lidt FIFA, inden vi skal over bowl om en times tid. Så vi ses i morgen. Det her måltid var faktisk virkelig godt. Det var vanvittigt. Hej, Jakob. Hej.